Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så fik vi lige redigeret på den anden video. Ja. Så lad os bare komme i gang. Ja, som I kan se, så starter vi videoen. Så Det er de vildeste tacklinger ja, i verden, faktisk. ja, eller i fodbold. Ja. Ja, Di Marco bliver, men det der, det skal vi se. Det ser vi lige igen, ikke? Jo. Okay. Jeg skal lige. Det er 2 hjemmebaner. Der, ja. De deler jo faktisk stadion. Milan. Hold da op, Theo Hernandez, mand. Hold da op. Det er også en tackling. Hold da op. Er det ikke et... Det er også en syg tackling af Modric. Er det Kammervinke, det der? Visa mod Nej, det var så ikke Kammervinke. Kamvinga i denne. Champions League. Ja. Straffe. Der skal man bare altså bare skyde. Jeg skal ikke vente. Nej, det skal man ikke. Ja, men jeg har ikke set Vinny som forsvarsspiller før. Wow! Jeg har aldrig set Vinny gøre det der som forsvarsspiller. Som angrebsspiller. Det har jeg aldrig set før. Det ligner faktisk lidt Mbappé lige der, hvor hun glider. Lidt. Vinny som korthåret. Mm. Okay, Foden eller hvad? Det må nok være. Og Virgil. Van Dijk. Straffe. Rice må det nok være. Mhm. Ja. Ja. Det er også en tackling. Ja. Det er bare sådan lidt, hvorfor? Spørger jeg bare lige sådan. Hvorfor er fodbold en af de sådan sygeste Sports. Ja. Når man føler det er boxing eller hvad det hedder. Altså, boksning, det er vildere. Ja, men altså, det er der er jo nogle gange faktisk, man kan jo godt dø af fodbold. Ja, måske. Ja. Hvis der kommer meget, meget vild tackling, og sin tunge rører ned i et eller andet. Ja, vi griner bare lidt på grund af, at ja, ikke noget. Det var jeg. Straffedommer, det er bare Og husk at like og subscribe. ja. Hvad er det der for en tackling? Og det er Det er noget sgu da ikke en at tackling, gøre med altså. en tackling. Okay, godt forsvarsspil, mand. Ja. Nå. Hold da op, det var sgu da i gamle dage, det der. Ja, det tror jeg ikke. Nej, det var de der grå billeder. Ja. Skal vi lige være med jeres yndlingsspillere i kommentarfeltet? Ja. Det kunne være en rigtig god idé. Ja. Vores Og man fortryder heller aldrig at subscribe. Nej. Hvis man gør, så kommer der til at ske noget, som I ikke vil have, der sker. Og det kommer vi nok aldrig til at sige. Det er sådan en lille tackling, det der af målmanden. Selvom det ikke engang er en tackling. Davis. Ja, og vi er lige nødt til at pause videoen hurtigt. Nå, så fandt vi ud af det. Ja, det var ikke noget. Ja, vi skal bare lige Ja. gang igen. Ja, det gør sådan der, ikke?
tackling. Okay, godt. Hold da op, en tackling. Ja, hold da op. Var det Ramos, det der? Er det Valverde og en eller anden, og så Rüdiger og... Det er sgu da Müller, det der. Real. Bayern? Nej. Ja, det er City. Okay. Landshold Theo Hernandez. Ja, tak, mand. Ja, Okay. Okay, tackling. Han tror bare, han kan køre igennem det hele. What? Nå, sådan. det er op det. Det han prøvede at skyde, det gik bare ikke så godt. Nej, det... Han prøvede at drible. Det Nå. og Ja, ja, det er Mbappé, der han spiller på PSG. ja, det tror... Altså, Det er lidt ved I, hvor meget han blev solgt for? Altså, var det fri transfer, eller? Ja. Det tror jeg faktisk, det var. Tror du, var Det var sådan lidt fri transfer til Real. Og meget sort billede. Der er lidt musik i baggrunden, som I kan høre. Ja. Eller hvis I kan høre det. Ja, Der er i hvert fald noget musik i baggrunden. så ja. Ja. Vi tænkte, Okay, vi tænkte det var meget hyggeligt. Ja, jeg har lige set noget spil. Okay, var det Delete, den spillede, eller har du, eller var det over? Okay. Tackling. Gabbana, nej, det kan sgu da ikke Gabbana. Han har ikke spillet i Juve. Arsenal, Tottenham. Okay, det er de gamle dage. Okay. Det er Barcelona. Men Dijk, han er også en stærk mand. Okay, men han tager bare benene på. Altså, jeg synes ikke, det er noget med tacklinger at gøre. Nej, det synes jeg faktisk heller ikke. Men, Ja. Så, det er Lukaku. hold da op, nogle tacklinger lige før. Ja, nej. Hold da op, det var noget af en tackling. Grunden til at grine lidt, det er fordi, vi er i gang med at redigere på vores anden video. Ja, Så det er lidt sjovt at ja, kigge på. ja. Ja, det er meget vilde tacklinger. Var det der ikke DFB-pokalen? Var det ikke det der? Jo, Den der tackling? måske. Er det ikke Onana, det der? Nej, ikke Tottenham. Jo, nej. Nå, Nej. nej, det er ikke målmanden. Nå. Målmanden, han kom løbende da. Nå. Nå, så er den video færdig. Så vi ses bare i næste video. Ja. Adios, amigos!